Mange mennesker har prøvet at sejle i kajak eller kano ned ad Gudenåen på det første stykke fra Tørring til Mossø. Nogle har måske også prøvet at bo her ved Vorvæsbro Teltplads, men hvor mange er klar over, at der faktisk er en god naturhistorie at fortælle her. Det skyldes, at der i 2008 blev gennemført et naturprojekt ved Vilholt Mølle, hvor en dæmning blev fjernet og Gudenåens oprindelige løb blev genskabt. Allerede året efter var der kommet en stor ørrebestand, og det fortæller den her lille film om. Vi har taget en tur til Gudenåen ved Vorvæsbro, som ligger syd for Mossø. Og her har vi en cirka 20 meter bred å, som er på størrelse med mange af vores store vandløb. Og her har vi en kæmpe stor fiskebestand og mange sjældne vandløbsinsekter og vandplanter og alt muligt. Og hvorfor har vi så det? Jo, det har vi, fordi naturen den er fantastisk herude. Der er meget varieret forløb, så der er plads til både planter og fisk og dyr af alle mulige slags. Og sådan har det ikke altid været. I mange, mange år, her hvor jeg står på cirka 20 cm vand, der var der vand hertil, altså cirka 80 cm vand. Og det var der, fordi der lå en dæmning 1,5 kilometer ned ad åen her, som dæmmede vandet op, så man kunne bruge vandet til vandkraft. Forskellige slags vandhjul og turbiner og sådan noget. Den har ligget der i 142 år, og så i 2008, der fjernede Naturstyrelsen den for at give naturen tilbage og give naturen fri. Nu har vi ikke brug for vandkraften mere. Nu har vi jo vindmøller og alt muligt andet. Og vandkraften kunne ikke producere noget særligt. Så nu er naturen kommet tilbage, og vandstanden er faldet her fra 4 cm til 20 cm. Og det er sådan set den eneste forskel, der er sket heroppe. Og hvad betyder det så for naturen? Ja, det betyder, at hvor der førhen ikke var nogen fisk, stort set ikke nogen fisk, der kunne man fiske flere 100 meter, før man fangede en ørred. Så betyder det, at nu er der simpelthen kommet Danmarks rekord i ørredtæthed i store vandløb, allerede det første år efter dæmningen blev fjernet. Og det er naturlig produktion. Og det er simpelthen fordi, at fiskene de kan finde sådan nogle sten at gyde i. Det er småsten på størrelse med valnødder. Det kalder vi gydegrus. De ligger her helt naturligt. Men fordi vanddybden var så stor dengang, at dæmningen var der, så kunne det ikke bruges. Det var stillestående, eller ret stillestående vand med sand i. Sand, der lå mellem gydegruset her, så det virkede ikke, hvis der kom nogen for at gyde. Og i øvrigt så kunne fiskene fra Mossø heller ikke komme op og gyde. Så med et slag, da man fjernede dæmningen, så fik man fiskene op fra Mossø til at kunne gyde. Og man fik lav vanddybde og gode gydebanker, der virkede. Og yngen kan overleve, når den kommer frem. Og derfor har der nu 3 år i træk været rigtig, rigtig mange ørreder. Alle de år efter dæmningen blev fjernet, har der været rigtig, rigtig mange ørreder. Og de næste par dage skal vi finde ud af, hvad så 4. år her. Er der virkelig en langtidseffekt, vi kan stole på? Fordi vi vil jo gerne efterligne det her projekt andre steder, hvor man kan lave tilsvarende resultater. Der er mange steder, man kan lave sådan nogle projekter her. Det er faktisk mange gange det billigste at fjerne en dæmning frem for at bygge fiskepassager. Nu skal vi se, hvordan det går med det. Efter de første 4 år, hvor det har været helt fantastisk, og hvor det har været ubetinget det bedste ørretæthed, vi har her i Kongeriget, så skal vi se, hvordan det ser ud i dag. Og det er en samarbejde af mellem DTU Aqua, som har været med til at monitorere i mange år, de kender det indgående, og så er det imellem sportsfiskerne, og Naturstyrelsen er også inde over. Så det er et samarbejde, hvor vi prøver ligesom at slå pjalterne sammen og se, hvad kan vi gøre sammen. Men i første omgang, så skal vi se, hvordan bestanden ser ud. Og det, som jeg forventer nu, det er i forhold til de første år, hvor der var mange af de små fisk, som var halvårsfisk, nyklækket, så vil der være nogle lidt større fisk i dag. Det er ikke sikkert, at der vil være så mange, fordi fisken har det med at spise hinanden, men det vil være en større variation af fiskestørrelsen. Ja, men der vil være mange, forventer du? Jeg tror, der vil være mange. Det håber jeg på. Men det er ikke sikkert, at vi når rekorden, men jeg er overbevist om, at vi får et super resultat. Godt. Fiskene fanges ved elektrofiskeri, hvor fiskene bedøves kortvarigt, og generatoren i båden leverer strømmen.
Se, det kommer. Sikke en masse ørredynge. Ja, der er masser af alle størrelser. Og alle steder. Og tænk på, at det her gydegrus, det lå i 142 år uden at blive brugt. Og så når man fjerner dæmningen, så kan de komme op og gyde i det. Så virker det stadigvæk. Ja, hold da op. Det er alle de små. Jeg tror, det er små elritser. Små elritser er også en sjælden fisk, faktisk. Undersøgelsen viste, at der nu er ca. 4 ørreder per meter vandløb i forskellige aldersgrupper, og det er en meget fin bestand. Ja, den var 36. 11. Den er 33. Så kan den lige vågne op. Det er en 3-4 års fisk. På 10. På 11. Hvad så, Niels Aage, hvis jeg spørger dig nu, er du foreløbig tilfreds med det, i forhold til det, du forventede? Ja, jeg er ovenud tilfreds. Jeg synes, det er fantastisk med alle de her store fisk, der er kommet. Så det er jo tydeligt, at de trives godt herude i vandløbet. Det ser fantastisk ud, ja. De er enormt godt hul. Ja, de ser jo sunde og raske ud på alle måder. Jeg kan også sige, at når man ser så stor variation i størrelse på dem, så er det også et godt udtryk for, at det hele det fungerer. Lige præcis. Det viser også. Om nogle år, så finder vi alderdomshjemmet også, og så kommer de helt store. Ja. Vi skal have bare Det viser også, at der er standpladser til alle størrelser fisk nu. Ja. Strækningen nedstrøms Vilholt Mølle, hvor søerne har kunnet gyde i mange år, den er også undersøgt. Og de sidste par år har der været cirka 3 gange så mange ørreder som set i de sidste 30 år. Og det skyldes, at nu er der kommet meget mere yngel længere opstrøms. Det er nået at gå ud i Mossø og blive til søørred og komme tilbage for at gyde. Og den effekt, den har altså kæmpestor betydning, fordi nu bliver der gydt mange flere æg i Gudenåen på en kilometerlang strækning. Det er flere kilometer, vi snakker om. Den er ved at blive fyldt godt op med yngel nu, så bestanden er jo flerdobbelt og nærmest mangedobbelt på mange kilometer. Så fjernelse af dæmningen har haft rigtig stor betydning for den del af Gudenåen, hvor søerne kan gyde. Og nu er der ca. 8 ørreder per meter vandløb herude. Det er en meget stor bestand. Det skyldes de meget fine forhold, åen den giver fiskene, og det er den slags, der skal efterlignes, når man restaurerer vandløb andre steder. Det hurtigere, vi kan få fjernet alle de der opstemning, som der er unaturlig og som skaber langsom vand og få fisk og noget dårlig fauna. Det hurtigt at få fjernet den, det bedre miljø og det bedre natur og det bedre fiskerimuligheder får man. Den dag i dag er der ikke nogen, der vil tilbage til den gamle sø, som der var tidligere, fordi vi har mange søer i Danmark, men den her type vand, det findes der ikke ret mange steder i kongeriget. Det er så simpelt, at man skal fjerne de der opstemninger, fordi det er en unaturlig del af et vandløb. Det stemmer op, det gør vandet langsommere, det gør tage ilt ud af vandet, og den forhindrer, at faunaen kan svømme op og ned. Altså fiskene kan ikke komme op og ned, det er simpelthen en spærring.